I Nigeria er der større og større problemer med overtro, som går ud over intetanende børn. Ifølge denne overtro er det børnenes skyld, hvis for eksempel høsten slår fejl, eller der kommer sygdom i familien. Dette medfører, at børn bliver angrebet med syre, antændt med ild eller tæsket. Ofte med døden til følge. I 2012 solgte Anja Lovén alt, hvad hun havde i Danmark, for at hjælpe de udsatte børn i Nigeria og stiftede nødhjælpsorganisationen Din Nødhjælp. Du kan være med til at hjælpe Anja i hendes kamp for at redde de ramte børn i Nigeria. På jcsport.dk kan du købe en julegave til en, der står dig nær, og samtidig støtte de nigerianske børn. Al overskuddet går ubeskåret til Anjas nødhjælpsorganisation. Dit bidrag bruges til at give børnene mad 3 gange om dagen, samt den nødvendige medicin. Derudover modtager hvert barn en skoletaske, en håndsyet JC Sport fodbold og en fodboldpumpe. Støt Anja og giv de nigerianske børn en julegave på jcsport.dk.